Hej og velkommen til Volonturist.dk. Det er i dag den 7. september 2017. Den her video skal handle om blockchain-teknologien. Det er den teknologi, som den mest kendte kryptovaluta i dag, Bitcoin, er baseret på. Blockchain-teknologien er en fantastisk opfindelse, og den kommer til at revolutionere verden lige så meget som e-mail og internet eksempelvis har gjort. Lad os prøve at se lidt på, hvordan blockchain-teknologien den fungerer. Du ved jo, når du eksempelvis tænker på danske kroner. Hvis du sender 1000 kroner fra din konto til en anden persons konto for at betale for en eller anden vare eller tjeneste, som du har købt, jamen så foregår der jo en transaktion fra din konto hen til den anden persons konto, og det vil sige, at det hæves penge fra din konto, og der sættes penge ind på den anden persons konto. Det er lidt det, som blockchain-teknologien tilbyder i forhold til en valuta som Bitcoin. For at sådan noget som den danske nationalbank og de private banker, der er koblet op på Nationalbanken og deres IT-systemer, og naturligvis også med hensyn til kontanter, men primært med hensyn til deres IT-systemer, så er de nødt til at være centraliseret, og de er nødt til at være under meget streng overvågning for at være sikker på, at der ikke foregår fusk med, at penge bliver overført fra en konto til en anden. Det skulle jo ikke være sådan, at du kan tage 1000 kroner på din konto og så bare bruge dem flere gange. Det svarer lidt til, at du kunne tage et par ark af 1000 kroner sedler, og så putte dem i en avanceret farvefotokopimaskine, og så kan du så trykke nye, så du kunne klippe ud. Det kunne selvfølgelig være meget fedt for den enkelte, hvis man nu kunne det, så var man aldrig nødt til at arbejde. Men sådan foregår det naturligvis ikke. Man ønsker at så vidt muligt, i hvert fald sådan, at private virksomheder og private borgere skal opføre sig, at den danske nationalbank og private banker så kan skabe en ny valuta ud af den blå luft. Det er sådan noget helt andet, det kan vi måske nå at komme lidt tilbage til senere i den her video. Men som udgangspunkt så drejer det sig om at undgå, at der foregår fusk. Og det har jo været et problem i forhold til sådan noget som valuta. Så indtil nu så har man løst det ved at have centraliserede banksystemer og centralbanker. Problemet er lidt det samme, som hvis jeg skulle sende et PDF-dokument fra min computer til din computer, og sende den til dig via en e-mail, og så sagde jeg til dig, at jeg lover dig, at det PDF-dokument, jeg har lavet, det har slet for min computer. Og så er du den eneste, der har den udgave af PDF-dokumentet, så vil du tænke, at den er god med mig, fordi jeg har garanteret taget en sikkerhedskopi på et USB-stik. Og den ligger jo i min sendt-mappe, i min mailbox. Og der er der nogen, der kan have opsnappet det undervejs og taget kopier. Og så har jeg sendt en kopi. Så chancen for, at den, jeg har sendt den her e-mail til med den vedhæftede PDF, er den eneste, der har PDF-dokumentet, er næsten lige nul. Det er meget let at tage kopier af noget digitalt. Video, musik, dokumenter. Du kender det jo sikkert i mange forskellige sammenhænge, der kan tages kopier. Så det har jo været en enorm udfordring at finde på et system, så kunne løse det her problem med, at man kan komme til at bruge de samme penge to gange. Og det lykkes med blandt andet blockchain-teknologien. Vi kommer lidt tilbage til det senere, men blockchain, det betyder jo blokkæde. Og det er, fordi man har sådan en kæde af blokke, som nedarver noget fra hinanden. Og det er dem, der ligesom repræsenterer de transaktioner, der foregår. Ligesom der foregår transaktioner fra en konto i eksempelvis Danske Bank hen til en konto i Nordea, jamen så foregår der jo også transaktioner på tværs af forskellige Bitcoin-konti. Og den måde, man sikrer sig, at det her dobbelt betalingssnyd ikke kan forekomme, det er blandt andet ved, at man har indbygget en form for DNA ind i i blockchain-teknologien. Så nu du forestiller dig, at du har et familietræ, hvor du har 10 oldeforældrene øverst, så har du oldeforældrene, bedsteforældrene og forældrene og til sidst børnene. Hvis nu du havde et sted, hvor
eller faktisk mange steder, hvor der var gemt DNA-profil på hver person. Så betyder det, at du kunne verificere, jamen det er rigtig nok, at den her person er barn af de her forældre, og de her forældre er, er børn af de her forældre osv. Man kan simpelthen måle ved hjælp af DNA'en og lave tests, der sikrer, at familietræet det er okay og det er ægte. Der kan altså ikke lige pludselig komme, lad os nu sige, det var en arvesag, en eller anden ukendt onkel eller bror ind for højre og sige, ej, der er en arvesag her, jeg kunne godt tænke mig at være med. Så nu lader jeg som om, at jeg er i familie med de personer der. Det kan ikke lade sig gøre, eller hvad skal vi sige, den her situation, hov, det er ikke den person derhen, der for eksempel er far til den her dreng eller pige, eller er barn af de her forældre, det er mig. Og det kan man jo så ved hjælp af DNA-register gå ind og finde ud af, er det rigtigt, eller er det forkert. Så det du ligesom skal se med det, det er, det betyder jo, at den validitet og den styrke, der er i viden omkring det her familietræ, og hvem er forældre til hvem, og hvem er børn og hvem, det er meget, meget stærkt i forhold til DNA, for det er meget unikt. Og man har lavet noget tilsvarende inden for blockchain-teknologien. For det man gør, det er, at man ligesom siger, her har jeg en blok, som indeholder noget DNA fra alle tidligere transaktioner, der har været foretaget. Og det DNA, det går så sammen med den nyeste transaktion, der er foretaget. Og det bliver så lagt sammen, ligesom en mor og en far, der får et barn, til det nye DNA, der så skal bruges til næste transaktion. Så der er hele tiden DNA, der nedarves fra den ene transaktion til den anden. Og det betyder, at man kan ikke begynde i fortiden at fifle med transaktioner, fordi så smadrer man hele DNA-strukturen fra det pågældende tidspunkt, hvor man fifler med det, og så hen til på nuværende tidspunkt. Og det er ret genialt fundet på. Så, og det gør man ved hjælp af en teknologi inden for programmering, der hedder, at man laver hash-nøgler. Og du kan tage det, binære udtryk af en film, eller billede, eller teksten fra et dokument, eller hvad som helst, og lave en hash-nøgle ud af det. Der findes nogle algoritmer, der kan beregne det. Og det bliver så typisk til en eller anden længere blok af tekst. Altså, man kan ligesom sige, at det er en identifikationsnøgle. Lige så vel som at dit CPR-nummer kan bruges til at slå op. kan bruges til at slå op. Hvad hedder du? Hvad er din adresse? Hvad er alle dine hidtidige adresser, og hvad er din skatteoplysning osv. osv. Så kan man ligesom sige, at CPR-nummer det er sådan en form for nøgle, der repræsenterer alt omkring dig. Og det har man så også her inden for programmering, hvor man så laver sådan nogle hash-nøgler. Det er bare ikke korte CPR-nummer, det er længere tekst længere blokke af tekst. Og så tager man som sagt og bruger tidligere transaktioner og lader dem DNA-mæssigt eller hash-mæssigt smelte sammen med nye transaktioner, og så danner man så den her kæde af DNA, der går igen og igen og igen og igen. Og det skaber en enorm styrke og robusthed i forhold til, at transaktionerne er valide. Så gør man en anden ting, fordi inden for vores almindelige kendte banksystemer, så er det jo sådan, at man har det hele kører centralt, og det er overvåget computersystemer og så videre for at sikre sig, at der ikke er snyd. Men det kan man jo ikke have her, når det er et, når man ønsker at gå en anden vej, og det kan jeg også vende tilbage til senere, hvis der er tid i videoen til at fortælle, hvorfor det er en god idé. Blockchain-teknologien, den er jo decentral, den er ikke central. Så hvordan sikrer vi os, at når der nu er masser af computere, der kører det her blockchain-netværk, altså kører bitcoin-systemet. Hvordan sikrer vi os, at de bliver ved med at have de samme registreringer og transaktioner? Hvordan sikrer vi os, at der ikke foregår snyd, sådan at, lad os sige, der var 5 computere, der deltog i blockchain-netværket, og de 3 af dem gik imod de 2 andre og sagde, nej, sådan er transaktionerne ikke, de er på en helt anden måde, så kunne de 3 jo godt snyde sig til rigtig store beløb. Men det har man gjort ved at sørge for, at der ikke kun er 5. Der er jo, jeg ved faktisk ikke, hvor mange der er, men mit gæt, det er mange 100.000, hvis ikke måske millioner af computere, der kører det software, som Bitcoin er drevet over, eller drevet på, over hele verden. Og hvad tilskynder så
dem, der har de her computere til at drive det. For det er virkelig dyrt i strøm at køre de her computer, der driver Bitcoin-netværket, der driver blockchain-systemet derpå. Og det, der sker, det er, at når man foretager en transaktion fra mig til en anden person, så går der en gætteleje i gang. Og den gætteleje, det er der mange, der gerne vil deltage i. Og det så drejer sig om, er, at den første, der løser gåden bag den her gætteleje, jamen er den, der så ligesom bliver belønnet for at have foretaget transaktionen fra mig, eksempelvis hen til en anden. Og den måde, man bliver belønnet på, det er, for det første er der en transaktionsomkostning, og den, der har gætteline, er den, der får transaktionsomkostningen. Jeg er faktisk ikke klar, om man får hele eller dele af transaktionsomkostningen, men i hvert fald en stor andel af det. Det er den ene side af sagen. Den anden side af sagen, det er, at inden for Bitcoin, der bliver der i alt skabt 21 millioner enheder af Bitcoin. Og så tænker du måske, 21 millioner, det er da ikke ret meget, dækker det behov, der er. Og det dækker det rigeligt, fordi at Bitcoin kan deles op med 8 decimaler, så der er rigeligt med Bitcoin, eller mindre enheder af Bitcoin. Ligesom du har kroner og øre, men hvor kroner har 2 decimaler, så har Bitcoin altså 8 decimaler. Så der er jo så som sagt 100.000 millioner computer, der deltager i det her kapløb om at lave den her gætteleje. Og gætteleje går egentlig basalt ud på at være den hurtigste til at spørge. Så når der bliver lavet en transaktion fra mig, eksempelvis til dig, så har Bitcoin-systemet så sat den her gætteleje op. Og så er der en masse, der begynder at spørge ind til. Og tag det ligesom, hvis det var sådan, at jeg skulle gætte på et tal mellem 0 og 10.000. Og så starter de her computer op med at spørge, det tal du tænker på mellem 0 og 10.000, er det 0? Så siger jeg nej. Er det 1? Nej. Er det 2? Nej. Er det 3? Nej. Er det 4? Nej. Og det kunne være, at det var 7.135, jeg havde tænkt på. Så den første, der kan spørge mig hurtigst nok til at gætte, hvad tallet er, jeg tænker på, jamen det er så den, der har gættet først, og det er så den, der får den her belønning. Og det er jo med til at sikre, at ikke kun én foretager bekræftelsen på transaktionen fra mig og til dig, men at 10.000 vis eller 100.000 vis eller millioner af computernoder, der driver Bitcoin-netværket, er med til at bekræfte transaktionen fra mig til dig. Og det betyder jo også, at hvis der er nogle få, der ønsker at gå ind og fifle med det, og ligesom sige, hov, de transaktioner, det kan da ikke passe, så er der så mange millioner af computere, der har en komplet gyldigt sæt af transaktioner registreret. Så derfor er det utrolig svært at snyde med det her. Så på den måde kan du godt se, at det er super snedigt, at man har det her, den her DNA, de her hashnøgler, der gør, at den ene transaktion arver efter den anden, ligesom et familietræ, hvor der ikke kan snydes med, hvis man kender DNA'en på alle mennesker. Og tilsvarende, at der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der har kendskab til de her transaktioner og deltager i at bekræfte transaktioner og blive belønnet herfor. Der går en rum tid. Går man ind og siger, jamen nu, lad os nu sige, at man starter med at sige, i den første periode, der kan der blive skabt, lad os sige, 10 millioner bitcoin. I næste periode, så halverer vi, så kan der kun skabes 5 millioner bitcoin. I næste periode igen, kun 2,5 millioner bitcoin. I den næste igen, 1,5 millioner osv. Og så på den måde bliver man ved, indtil man rammer de her cirka 21 millioner bitcoin. Og jeg ved ikke, hvornår man bliver færdig med det, men det er der lang tid til. Så det der med, at de computere, der er med til at drive hele den blockchain-teknologi, som bitcoin er understøttet af, de er altså økonomisk motiveret til at deltage, fordi de både kan få transaktionsgebyrer, og fordi de kan få andele af de nye bitcoins, der bliver skabt. Og fordi det er så svært, og fordi det kræver så mange ressourcer, især strøm, og det hardware, man skal bruge, er utroligt dyrt, så minder det faktisk lidt om at grave guld, og altså at have en minimum at grave guld, som man kalder altså de der for bitcoin miners, de der computere, der står og kører. De seneste tal, jeg har hørt, det er, at udover det koster, hvis vi regner i dollars, tusindvis af dollars, for at købe det hardware, der skal til at drive sådan en
bitcoin miner computer. Og plus det strøm, der skal til, altså en bitcoin koster $800 i ressourcer at mine. Så det kan være, at du sidder og tænker lige nu, at jeg starter da bare lige min lille laptop eller min gamercomputer op til at køre bitcoin. Det skal du gøre, det kan ikke svare sig. Du kommer aldrig nogensinde til at være en af de første, der gætter. Altså det er spild af strøm, du skal købe avanceret hardware, have det rigtige software, der kører det, og så skal du højst sandsynligt ikke bare køre alene, men deltage i en stor gruppe sammen med andre. Så chancen for, at du får nogle bitcoin på den måde, er større. Man siger, at man deltager i en pool. Så jeg håber, du på den måde kan forstå, at blockchain-teknologien er utrolig robust over for snyd, med hensyn til, at man ikke kan bruge de samme bitcoin to gange. Det er utrolig robust over for, at der er ikke opstår snyd ved, at der er, hvad skal man sige, hvis nu kun var en eller to, der deltog, så kunne det godt blive en om snyd, men ved, at der er 10.000 vis eller 100.000 vis eller millioner computer, der deltager i den her gætteleg, og dermed med til at bekræfte transaktionerne, ja, det gør blockchain-netværket utrolig stabilt. Den måde, man så, sikrer sig sine bitcoins, at man har fået dem, det er, at man har en helt traditionel, ja, på, du ved, som du selv kender, hvor du kan have dit dankort i, sygesikringsbeviser, du kan have kontanter i. Sådan en har du også elektronisk udgave, og du kan have dem liggende online på en børs eller en online, drevet bitcoin-pung, eller man kalder det en wallet, man bruger det engelske udtryk. Langt de fleste, de ønsker at have en wallet, der enten er på deres smartphone, eller de har en hardware wallet, og det kan være sådan, det ligner egentlig sådan en lille bitte MP3-afspiller, eller det kunne ligne en, man kan også få dem som, der kan en nano ledger, det ligner sådan en lille USB-stik, og så har man noget software, der tilgår det USB-stik, og det er en af de mere sikre måder at opbevare sine bitcoins på, eller alle mulige andre kryptovalutaer. Og koblet på det, der har man så en offentlig nøgle. Det svarer lidt til, at du har et kontonummer, som folk kan sende noget til, fordi den offentlige nøgle kan du give til andre, så kan de sende bitcoin til dig. Den private nøgle, som er koblet på din bitcoin wallet, den må du naturligvis, eller en hvilken som helst anden wallet, som er koblet op på et bestemt kryptovaluta, må du naturligvis ikke give til andre. Det svarer lidt til at forære folk både dit dankort og den tilhørende pinkode. Og så siger, værsgo, gå bare ud og brug løs. Så det skulle være meget omhyggeligt med. Men hvordan alt sådan noget foregår godt og sikkert, det vil jeg ikke bruge tid på den her video. Det findes der masser af andre videoer, som er meget bedre til. Så vi har altså været inde på, hvordan blockchain-teknologien, så bitcoin er understøttet af, hvordan den fungerer. Men blockchain-teknologien i form af bitcoin, der findes andre lignende, som ligesom faciliterer betaling, som er en valuta. For eksempel Litecoin, og det kunne være, der er også en, der hedder Ethereum. Den kan man også bruge som en decentral valuta. Men Ethereum er en videreudvikling af blockchain-teknologien i forhold til bitcoin, hvor det bitcoin, ligesom faciliterer som sagt, det er decentrale transaktioner fra en person til en anden. Og Litecoin lige så. Litecoin gør det bare lidt hurtigere end bitcoin gør, og er ikke så dyr i transaktionsomkostninger. Hvis bitcoin var guld, så forestiller Litecoin det er sølv. Og sådan kan du også sige om masser af andre af de decentrale, kryptovalutaer, der findes derude. Nogle er også baseret på at sikre så meget anonymitet som overhovedet muligt, sådan at det ikke er til at spore, hvem der egentlig har sendt hvilket beløb til hvem, så man sikrer afsender og modtagers anonymitet i forhold til transaktionerne. Men sådan en kryptovaluta som Ethereum, det er ligesom at udvikle videre på blockchain-teknologien. For inde i Ethereum, der er det muligt at gemme, der er det muligt at afvikle software. Og man kalder det smart contracts. Og det er ret smart fundet på. Om end det stadigvæk er teknisk besværligt at bruge, så skal de nok udvikle sådan, at det bliver lettere og lettere og lettere at bruge. Ikke kun for brugere, men så sandelig også for de virksomheder, der får gavn af de her teknologier.
Så forestil dig, at hver eneste gang, der er foretaget en betaling eller transaktion med bitcoin, det kan du gøre nøjagtigt det samme med Ethereum. Men inde i Ethereum, der kan du også gå ind og spørge de enkelte transaktioner, eller bede dem om at udføre det software, der ligger gemt ind i dem. Og det, der så kan ligge gemt ind i dem, det kunne være ejerskabet af en aktie. Det kunne være ejerskabet af en obligation. Så det vil sige, at blockchain-teknologien fuldstændig kan afløse de centrale børser, vi har i dag, og lave dem decentrale i stedet for at fjerne hele det dyre mellemled af børsfolk og børser, men at vi kan handle ejerskabet af aktier og obligationer med hinanden. Og blockchain-teknologien kan via sin indbyggede DNA og robusthed sikre, at der ikke er lige pludselig eksempelvis er 2 eller 3 personer, der ejer den samme aktie. Det kunne bruges til at styre ejerskab, eksempelvis af fast ejendom og jord, og kunne styre skøder. Det kunne bruges til at styre sådan noget som kontrakter imellem virksomheder. Man kan bruge det til stort set hvad som helst. Det kunne eksempelvis også bruges til at sikre, at der ikke foregår snyd med demokratiske valg. Så frem man valgte at sige, at nu skulle valghandlinger foregå elektronisk i stedet for på papir. Hvilket for mit vedkommende indtil videre set ud fra demokraters værdisæt, at det kan kun foregå på papir, for det er alt for let at manipulere med software. Men med blockchain-teknologien har man faktisk en opfindelse, der gør, at man kunne afvikle valghandlinger fuldstændig uden snyd og bedrag, på grund af, at det er så fantastisk en opfindelse, der ligesom er en sandhedsmaskine, der ikke kan manipuleres med. Så nu ved du lidt om, hvordan det fungerer, og nu ved du lidt om, hvad det kan bruges til, ud over at være en transaktion af valuta. Så hvis vi nu sammenligner en kryptovaluta som bitcoin eller tilsvarende med de form for betalingsmidler, du kender, der er. Du kender danske kroner, du kender euro, du kender US dollar, og de er alle sammen kendetegnet ved at være centrale, hvorimod kryptovaluta, de er decentrale. Centralbanker eller nationalbanker, deres valuta er dem er du tvunget til at bruge, fordi staten tvinger dig til at bruge dem. Og staten har givet typisk en centralbank eller en nationalbank monopol på at bruge den pågældende valuta, og de beskytter også centralbankens valuta ved at forebygge, at der ikke foregår altså der er ingen andre, der må kopiere valutaen og lave det, man kalder falske penge. Der går de jo ind og hjælper centralbanken med at håndhæve det. Og sådan er det ikke med en valuta som bitcoin. En kryptovaluta er kendetegnet ved, at der ligesom er, sådan opfattet er det i hvert fald, er 3 grupper. Der er den gruppe af softwareudviklere, der ligesom er med ind over at bestemme, hvad for nogle nye funktioner skal der bygges ind i det her software. Og skal du huske på, at det software, som bitcoin og andre valutaer er opbygget af, når de er decentrale krypterede valuta, det er open source. Det betyder, det er åben kildekode, så alle med teknisk indsigt kan gå ind og læse, hvad den software kan. Men der er selvfølgelig mange om det, så de har der en eller anden form for demokratisk afstemning om, hvad skal de næste funktioner være, hvem laver hvad. En anden meget vigtig gruppe, det er dem, der driver alle de her software, noder, eller de her computer, der driver blockchain-netværket. Hvis ikke de går med til en ny funktion i Bitcoin, man bliver ved med at bruge den gamle version, så har de nye funktioner som softwareudvikling og udvikling, så det er ingen værdi. Så de skal ligesom være enige med hinanden, de to grupper. De har den første og den mest direkte indflydelse. Den tredje gruppe, der også er med indover, det er naturligvis brugerne. For eksempel dig og mig, der bruger det som et betalingsmiddel, eller måtte bruge det til at styre ejerskab af aktier, eller måtte bruge det til og styre kontrakter med, eller hvad det nu kunne være. Det er næsten kun fantasien, der sætter grænser for, hvad blockchain egentlig kan bruges til. Og hvor meget billigere det er i forhold til de systemer, vi har i dag, og hvor svært det er at fuske med det. Hvis brugerne ikke bryder sig om den pågældende decentrale krypterede valuta, jamen, så vil de forsvinde fra at begynde at bruge en anden, og så vil værdien forsvinde. Så hvad skal man sige, brugerne har også indflydelse, men den ligger
lidt længere ude i fremtiden, efter at nye funktioner eksempelvis er blevet udviklet, og efter at dem, der driver de her bitcoin miners, de har valgt at tage nye software til, så hvis der sker fejl, eller hvis der er nogen, brugerne ikke bruger sig om, så klart, så kan det få konsekvenser. Så de tre grupper er der. Så det er en meget mere markedskraftsbestemt, hvad der foregår omkring sådan en decentral krypteret valuta som bitcoin eller tilsvarende valutaer. Hvorimod nationalbankers og centralbankers valuta, det er centralstyret, det er centraliseret planøkonomi, fuldstændig ligesom vi havde det i Sovjetunionen. Og vi ved alle sammen, hvor godt økonomier fungerer i centraliserede planøkonomier inden for kommunisme. Det går ikke særlig godt. Det er vigtigt, at betalingsmidler og den rente, der er koblet på betalingsmidler, er styret af markedskræfterne og ikke centraliseret planlagt. Faktisk er det sådan, at det at få kontrol over et lands monetære systemer, det er et af de 10 punkter, der er på det kommunistiske manifest. Så tænk lidt over det, og tænk lidt over, at langt de fleste lande i verden i dag har har centralbanker, ikke, som har monopol på at styre valuta i et land eller i en region. Og med regioner, der mener jeg alle delstaterne i USA, eksempelvis der deles som dollaren, eller alle de lande, der er med i euroen, der deles som euroen, som fælles valuta. Det er også sådan, når vi nu snakker centraliseret planøkonomi inden for vores nuværende valutaer, så er det jo sådan, at der sidder nogle få statistikere, økonomer, bureaukrater og nogle gange også sikkert politikere med. Der sidder en lille bitte gruppe og gætter på, hvor meget valuta skal der være i omløb, og hvad skal renten være på den kredit eller på den valuta, som bliver lånt ud. I stedet for, at det er markedskræfterne, der bestemmer det sådan, at hvis der er mange, der har sparet op, så er det klart, så bliver renten lav. Hvis der er få, der har sparet op, så er det klart, så stiger renten. Det er en utrolig vigtig faktor at have en markedsstyret rente, der er med til at bestemme, om det kan svare sig at låne penge til at investere i hus, i bil, i båd, i sommerhus, for privat eksempelvis, om det kan svare sig for en entreprenør eller en veletableret virksomhed at investere i nye ansatte, i nye maskiner og i nye bygninger, eller hvad det nu må være. Hvis renten er for høj, så kan det ikke svare sig. Hvis renten er lav, så er det måske rentabelt. Og så skal det selvfølgelig være sådan, at der, hvor det er mest rentabelt, det er der, hvor alle ressourcerne de løber hen. Og grunden til, at jeg siger det er, at grunden til, at vi har haft de her enorme booms og busts i vores økonomier. Jeg havde dotcom-boblen, som noget af det, de fleste sikkert kan huske. Vi har haft finanskrisen efter, at boligboblen sprang i 2008. Og det er simpelthen på grund af centralbanker, centraliseret planøkonomi i forhold til, hvor mange penge skal der være omløb, hvad skal renten være på kredit. Og så løb alle pengene først ind i IT-sektoren, og bagefter så løb alle pengene ind i boligsektoren. Og det, der sker lige nu, det er, at alle de penge, som bliver skabt nu af vores centralbanker, de løber ind i aktiemarkedet, de løber ind i obligationsmarkedet, de løber ind i eksempelvis i USA, de løber ind i bilmarkedet. Der er faktisk sådan en bilboble i gang med rigtig dårlige lån. Der er også for eksempel studiegælden i USA, hvor penge løber ind i, så det er ekstremt mange forskellige bobler, der vil lave en mega boble, der det ikke var ret længe, inden der bliver prikket til. Så vi får, efter min mening i hvert fald, efter hvad jeg tror, en ny finanskrise, der får den finanskrise, vi så i 2008 til at ligne en hyggelig skovtur med madpakke og sodavand. Det, der bare er fantastisk nu med en teknologi som blockchain-teknologien med bitcoin, og alle de andre decentrale valutaer, der er kommet, det er, at nu har vi afløseren til det, for at sige lige ud, forbandede monetære system, som vores stater har skabt. Og at vi kan få en langt mere glidende overgang, hvor vi langsomt får hævet værdierne ud af centralbankernes valuta og over i kryptovalutaer, i stedet for at kryptovaluta bliver udbredt og kommer ud til mange flere mennesker.
Traditionelt har den rolle jo været noget, der har tilhørt guld og sølv, men kryptovaluta er bare mange gange mere smart at bruge, fordi det er digitalt, fordi at det kan køre på, hvad hedder det, smartphones, og hvem har ikke i dag en smartphone, man kan have sådan for eksempel Bitcoin wallet på, så man kan foretage betalinger til hinanden, og vi er helt uafhængige af, at der er nogen stat til at facilitere det, og en centralbank til at facilitere det. Og derudover så er der også ting, der er rigtig fantastisk ved det, som giver os vores frihed tilbage, det er, hvis man er omhyggelig, så er der aldrig nogensinde nogen, der kan opdage, hvad du har stående af værdier i Bitcoin eller i andre decentrale krypterede valutaer, så du kan ikke beskattes af de midler, du har deri. Hvilket jo er faktisk en af de største trusler imod staten. Så er det også vigtigt at forstå, at en decentral krypteret valuta som Bitcoin, jamen, den findes i alt i 21 millioner styk. Så kommer der ikke flere. Og hvis man tænker sig godt om og bruger det korrekt, så er det enormt svært at lave det, der hedder brøkreservebankvæsen på toppen af, hvad hedder det, det bliver også kaldt fractional reserve banking, oven på Bitcoin. Og det, hvad hedder det, og derudover så er sådan noget som Bitcoin, det er værdibaseret og ikke gældsbaseret. Og lad os tage det med om en rækkefølge. Vi snakker om det gældsbaserede først. Det er typisk noget, der er koblet op på vores centralbanker, og så kan vi snakke om det her brøkreservebankvæsen, eller fractional reserve lending eller banking bagefter. Bare lige ganske kort. Hvis nu, altså, det er gældbaseret, vores danske kroner. Det betyder, at hver evig eneste krone, der kommer i omløb i økonomien, det er gæld. Det lånes ud. Så hvis, lad os nu sige, at kroner er lige så nyt som bitcoin. Vi har lige opfundet det. Fantastisk betalingsmiddel. Det er meget bedre end at bytte, at vi har et betalingsmiddel, som vi kan købe og sælge varetjenester for, i stedet for at bytte. Lad os så sige, at okay, vi har Nationalbanken udstedt den første million. Den bliver lånt af, lad os sige, Danske Bank. Og Danske Bank skal så betale den million tilbage, fordi det bliver udstedt som gæld, plus 10% i rente. Så Danske Bank skal betale 1 million i grundlånet eller hovedstolen, og så er der som sagt 10%, det er så 100.000 i renter. Og lad os sige, at Danske Bank udsteder den million, det gør Nationalbanken, og den får den Danske Bank, og de bruger det så og sætter de omløb, og der kommer gang i økonomien, fordi betalingsmiddel i form af valuta, det er smart. Og så lad os sige, at Danske Bank er rigtig dygtig, de tjener alle de her 100.000 hjem igen, million hjem igen, og fortæller tilbage til Nationalbanken. Så kan I godt se, så er der ikke flere kroner i omløb. Så står Nationalbanken og siger, hey, de der 10%, som du skulle have i renter, der mangler vi lige. Og man kan godt se, de findes ikke. Så der har det været nødvendigt for den danske Nationalbank at låne yderligere en million ud. Det er de måske gjort til Nordea. Og Nordea har bragt dem i omløb også, når de begynder at prøve på at tjene dem tilbage igen, så er det vigtigt for Danske Bank at gå ud og få fortjent 100.000 af den million, som Nordea lånte af Nationalbanken, så de kan betale renterne tilbage. Okay, nu er Danske Bank så blevet helt gældfri. Men nu, også, nu har Nordea et problem, for ikke nok med, at de også mangler 100.000 til at dække deres renter, så har Danske Bank yderligere taget 100.000, så de kan ikke engang tjene de tilbage og bare betale hovedstolen af lån, fordi der mangler 200.000 for at dække det hele, både til hele hovedstolen og til renterne. Så du kan godt se, så der skal lånes mere og mere og mere og mere og mere for at holde det her vanvittige system op at køre. Og der er ikke noget til, at det bliver kaldt for et Ponzi-scheme. Der skal være flere og flere, flere, der deltager. Og det er også en af grundene til, at den sidste instans, der er villig til at låne nok for at holde de her centralbankvalutaer kørende, det er stater. Og USA er dybt forgældet, Japan er dybt forgældet, eurozonen er dybt forgældet, rigtig mange lande i verden bliver mere og mere forgældet, og det er simpelthen fordi de er sidste instans, der er villige til at låne. Jeg kender i hvert fald ingen politikere, der ikke synes, det er dejligt at låne til velfærd og lokke borgerne til at stemme på sig, og så fordi at man låner penge i stedet for at kræve det op i skatter nu her, jamen så kan man som udgangspunkt, så siger man så, at man tørrer sig regningen af på fremtidige generationer, men til sidst så vil sådan nogle systemer matematisk kollapse. Og derfor er det fedt, at vi har fået sådan noget som blockchain-teknologien og de valuta, der er koblet på, der de er ikke gældsbaserede, de er værdibaserede. Så er der
ud over det, så er det muligt for private banker at køre brøkreservebankvæsen, og det betyder, at de kan låne altså, de samme penge ud flere gange. Og det skal forstås på den måde, hvis nu du antager, at der i en økonomi som Danske bare var 5 store banker. Danske Bank var det, jeg har nævnt, og lad os sige, der var 3 andre, der også deltog. Og forestil dig også, at langt de fleste transaktioner i dag, de foregår jo elektronisk. Så hvis Danske Bank har lånt 1000 kroner af Nationalbanken og sætter i omløb i form af, de også låner, så lad os sige, at de låner det ud til en tømrer, som så køber udstyr for det, så han kan starte sin virksomhed op. De 1000 kroner, de bliver så sat ind. Danske Bank har lånt dem. De kan ikke låne alle 1000 ud, det skal jeg lige sige. De skal beholde lidt i reserve. Lad os sige, at de beholder 10% i reserve. Så de skal beholde 100 kroner sædler af de 1000 i reserve. Så de kan låne 900 ud. Dem låner de så til tømmeren. Og han kører udstyr for det. Og forhandleren af udstyret, som håndværkeren bruger, han sætter så de 900 kroner ind i en anden bank. Så siger den bank, jamen fint, jeg har fået 900 kroner, kan jeg låne ud. Jeg skal bare beholde 10% af dem, så jeg beholder 90. Så kan jeg låne 810 ud, og så låner de ud til en anden. Det kan være en privatperson, der har behov for at købe en cykel. Og den cykelforhandler, der så får de 900 kroner, han sætter dem så også i banken. Det kunne så være en tredje bank. Og den bank siger så, fint, jeg har fået 810 kroner. Jeg beholder 10% i rente, 81, og så låner jeg resten ud. Og så kan du godt se, så på den måde kan private banker være med til at pumpe valutamængden yderligere op. Så hvis du har med brøkreservebankvæsen, eller fractional reserve banking, hvis du har en reserve, et reservekrav på 10%, så kan du faktisk få 1000 kroner til via yderligere kreditskabelse i private banker til at blive til 9000 kroner mere, så er sammen faktisk blevet skabt 10.000. Og det er efter min mening fuldstændig vanvittigt. Ikke at fractional reserve banking skal være forbudt, men når det er sådan, at man lige får meget lov til det via lovgivning, og at private banker, de er sikret imod bailout fra stater, at blive reddet af stater, de er også sikret ved, at der er jo den her indskydergarantifond, mener jeg, den hedder, som bankerne indbetaler til. Jamen det skal jo så gå til at dække til, hvis der sker fejl eller tab i banksektoren. Så banksektoren har jo som umiddelbart ingen grund til at være forsigtig og have endnu mere i reserve, f.eks. 40%, 50% eller 60%, og så låner man en mindre andel ud. Så det er fuldstændig vanvittigt. Alle de her ting, det er bare et incitament til, at de skal opføre sig grådigt og ikke skal opføre sig godt og sikkert og konservativt i deres bankdrift. Og faktisk er det sådan, og de her tal har jeg fra Mike Maloney, der driver goldsilver.com. Han har skrevet en bog, der hedder How to Invest in Gold and Silver, og i den der står der, at i USA er det sådan, at mellem 6-8% af al basisvaluta, altså alle basisdollars, der bliver skabt, det er både digitalt og i form af sedler og mønter, det udgør cirka 6-8%. Det vil så sige, at resten, det må være fra 92-94% af, nej det passer ikke, hvis det er mellem 6-8%, så er det fra 94-92% af alle, US dollars i omløb. Det er skabt af private banker via fractional reserve banking. Så det er fuldstændig vanvittigt monetært system via gælds- og renteslaver, så det gør noget. Så jeg ved ikke, om du kan se det her med, at lige pludselig har vi noget, der ikke er styret, altså styret af os, folket, af markedskræfterne. Lige pludselig har vi noget, der er gældsbaseret, vi har noget, der er værdibaseret. Lige pludselig kan vi få noget, hvor renterne er styret af opsparing. Hvis du skulle låne bitcoin af andre, så var der nogen, der skulle have sparet de bitcoin op, og når de så låner dem til dig, så forsvinder de fra vedkommende og over til dem, der låner af dig. Og så er det, jeg kan i hvert fald ikke se, hvordan fractional reserve lending kan foregå i, med decentralt krypteret valuta, som det kan i, i vores nuværende banksystem. Det kan godt være, det kan lade sig gøre. Det har jeg ikke 100% gennemskuet, men det er i hvert fald langt, langt sværere så. Der er mange, der tror, at der er to ting. Den ene af de to ting er, at der er mange, der tror, at stater, de kan gå ind og stoppe decentralt krypteret valuta som bitcoin. De kan gå ind og bremse det og blokere det og hack det og stoppe det. Det kan de ikke. De kan ikke lade sig gøre. Og folk, der påstår det, det er folk, der ikke ved, hvordan teknologien
fungerer. Det er ligesom, og de mennesker, der påstår det, at det er det samme som hvis jeg skulle begynde at forklare, hvordan man kan gøre noget ved en bilmotor, for det har jeg absolut ingen forstand på, så det skal jeg nok lade være med at kloge mig omkring. Men det kan ikke lade sig gøre. Det eneste stat kan gøre, det er, at de kan bremse hastigheden, hvormed blockchain-teknologien bliver udbredt. Og alle de fantastiske ting, som det kan føre med sig, er ting, der kan gavne menneskeheden. De kan for eksempel gøre det ulovligt og overføre digitale valuta til en børs, hvor man så handler. Så må vi jo så gøre det kontant. De kan regulere på de børser med, måske ikke gøre det helt forbudt, men gøre det meget sværere, at alle former for betalinger ind og ud af nationale valutaer i forhold til krypterede valutaer, det skal opgives til skat eksempelvis. Altså noget, det kan de selvfølgelig lægge en dæmper på. De kan prøve at regulere alle de nye virksomheder, der nu starter op, og som har deres forretningskoncept bygget op omkring blockchain, en eller anden form for blockchain-teknologi. Så de kan godt, hæmme hastigheden på dets udbredelse, men de kan aldrig nogensinde blokere for det. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Det er det samme som at sige, at man kan stoppe internettet, og det er det samme som at sige, at man kan stoppe e-mail. Og det kan være med bare en forholdsvis IQ regnet ud, og det kan ikke lade sig gøre for nogle stater at stoppe det. Og så er der så det, synes jeg, er det mest fantastiske ved blockchain-teknologien, og det er, det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er monotorist. Og det mest onde mennesker nogensinde har skabt, det er staten. Staten er den instans, der har slået flest mennesker ihjel. Selv uden for krig. Jeg kan ikke huske, hvor mange hundredvis af millioner af mennesker, som stater og diktatorer og despoter slog ihjel i de forrige århundrede, men det er helt vildt mange. Og så kommer vi så til, hvad er så det næst ondeste verden nogensinde, eller undskyld, menneskeheden nogensinde er skabt. Og det er centralbanker. For det er centralbanker, der skaber inflation, som udhuler købekraften af vores surt tjente løn. Det er centralbanker, der skaber de her enorme booms og busts i vores økonomier og skaber sådan nogle situationer som den store depression i 30'erne. Det er også dem, der har været skyld i problemerne efter IT-bomben, og det er dem, der er skyld i finanskrisen. Og de er også dem, der bliver skyld i det, der kommer ind så længe. Det tror jeg i hvert fald, vi får en finanskrise gange en eller anden faktor. Og så er det kun muligt at finansiere verdenskrige, hvis man har centralbanker. Første verdenskrig blev mulig at finansiere, efter vi fik blandt andet etableret den europæiske guldskrøv, den amerikanske centralbank i 1913, og det samme med 2. verdenskrig. Så hvis vi får afskaffet centralbanker, og også får afskaffet staten, og får et frit samfund i stedet for, så kommer vi altså et helt andet og meget bedre sted hen. Så derfor så synes jeg simpelthen, at kryptovaluta og blockchain-teknologien er helt fantastisk. Det bliver en revolution til gavn for mennesker. Og det er forkert at kalde det for en revolution. Det vi har brug for, det er en evolution. Og det der skal ske, det er, at vi mennesker, vi udvikler herovre ved siden af nogle nye teknologier, nogle nye systemer, som er meget bedre, meget billigere, meget mere effektive, og som gør os uafhængige af alle de ting, staten har herovre. Statens trang til krig, statens trang til, at styre vores monetære systemer, at staten tager monopol på sundhed, staten tager monopol på uddannelse, staten tager monopol på infrastruktur, og at vi laver andre ting herovre ved siden af, i stedet for, så vi kan få det frie samfund. Nu har du forhåbentlig en større indsigt i, hvad er blockchain-teknologien, hvordan fungerer den, hvad kan den bruges til, hvordan er den forskellig fra vores nuværende centraliserede planøkonomiske monetære systemer. Og sidst men ikke mindst, så fik jeg også lov til lige at komme med en gang frihedspropaganda. Så, tak fordi du så med.